hos Vægtø, der repræsenterer vi en række europæiske mærkevareleverandører. Kombinationen af dem og så med vores egne produkter, det giver en række innovative løsninger, hvor vi fokuserer på totalomkostningen. Det kombineret med vores specialister gør simpelthen, at vi er en troværdig samarbejdspartner for de fleste af vores kunder. Vi taler altid totalomkostninger, når vi taler med vores kunder og rådgiver dem i projekter. Det, der er vigtigt for et projekt, det er at reducere arbejdstiden. Det er jo typisk der, man rigtig kan lave sund økonomi. Og det er sund fornuft at vælge de ting, som er hurtigt at installere. Så her på messen, der viser vi blandt andet vores projektkanal, hvor man med de installationstyper, vi har her, kan spare op til 70% af arbejdstiden. Det samme med vores forfradåser. Men der kan man også spare installationstid, og det er vigtigt i projekter i dag. Bygningsautomation har været et tema i elbranchen i over 20 år. I år lancerer vi fra Hager et nyt system kaldet Easy. Easy kombinerer det smarte og intuitive fra smartphones verden med det komplekse fra KNX'ens verden. Det gør, at du overfor din kunde kan lave en teknisk løsning, der er simpel at programmere og kosteffektiv overfor din kunde. Og til med har du mulighed for at integrere den op til et stort KNX-system. Sidst her på vores stand, så har vi en række designløsninger fra Berger med cykelstikkontakter. Det er jo sådan, at cykelstikkontakten blev tilladt at anvende i de danske elinstallationer siden 2011. Og det, jeg vil sige, 2015 var ligesom vores gennembrud med den. Der går sådan lidt tid, inden det bliver accepteret. Det er et meget konservativt marked. Og man kan sige, at de tidligere udbydere af danske stikkontakter har haft monopol og siddet på det marked ganske længe. Så det er først nu, at markedet egentlig er åbent for de mange designmuligheder og de lækre løsninger, der er. Nu kan man gå i dialog med kunden og på den måde få en mere kundetilpasset løsning i virkeligheden.